En samtale om hverdagen. Står du op på samme tid hver dag? Ja, jeg står altid op 7:00. Også i weekenden eller kun hverdage? I weekenden sover jeg ofte lidt længere. Hvor længe kan du så sove? Ofte til 9 eller endda 10. Føler du dig så mere udhvilet? Ja, klart mere afslappet end ellers. Er du frisk om morgenen eller træt? Jeg er næsten altid meget træt. Taler du meget eller lidt om morgenen? Jeg taler helst lidt om morgenen. Hvad hjælper dig med at vågne? Et brusebad og en stærk kaffe. Drikker du kaffe hjemme eller ude? Jeg drikker kaffe i ro hjemme. Drikker du den alene eller sammen? Oftest drikker jeg den alene. Hører du musik eller nyheder imens? Ja, jeg hører tit stille musik. Spiser du morgenmad hver dag eller ej? Ja, ellers bliver jeg hurtigt sulten. Spiser du sødt eller salt? Om morgenen spiser jeg helst salt. Hvad spiser du helst om morgenen? Rugbrød med ost eller et æg. Laver du mad gerne eller ikke gerne? Ja, jeg laver gerne simple retter. Laver du mad kun til dig selv? Ja, oftest kun til mig. Hvad laver du at spise efter arbejde? Ofte pasta med grønt eller suppe. Laver du frisk eller hurtig mad? Som regel hurtig, men frisk. Bestiller du også mad nogle gange? Ja, når jeg ingen energi har. Hvornår mangler du energi? Efter lange og stressede dage. Hvad bestiller du oftest så? Ofte pizza eller asiatisk mad. Laver du mere mad i weekenden? Ja, der har jeg mere tid. Hvordan kommer du til arbejde hver dag? Jeg tager bussen om morgenen. Er bussen ofte fuld? Ja, især tidligt om morgenen. Irriterer det dig nogle gange? Ja, det er tit lammende. Hvad laver du under turen? Jeg hører musik og kigger ud. Tænker du imens? Ja, ofte på dagen. Hvad gør du efter arbejdet? Jeg går hjem og slapper af. Lægger du dig kort ned? Nej, jeg sidder i sofaen. Lærer du noget om aftenen? Ja, jeg lærer dansk hver dag. Lærer du længe eller kort? Som regel kun 20 minutter. Hvordan lærer du nye ord? Jeg hører samtaler og gentager ord. Skriver du ordene ned? Ja, i en lille notesbog. Lærer du helst alene? Ja, det passer mig bedst. Nyder du din hverdag? Ja, for det meste er jeg glad. Vil du ændre noget? Måske mere ro og tid. En samtale om vejret. Hvordan er vejret hos dig i dag? I dag er det koldt og overskyet. Er det sådan hele dagen? Ja, indtil nu. Har det også regnet i dag? Ja, i morges regnede det. Var det kraftig regn? Nej, kun let regn. Kan du lide regn? Jeg kan ikke så godt lide regn. Hvorfor kan du ikke lide regn? Regn gør mig ofte træt. Den følelse kender jeg godt. Så mangler jeg energi. Hvordan har du det i solskin? I solskin har jeg det bedre. Er du så mere aktiv? Ja, jeg går mere ud. Går du gerne tur? Ja, især når vejret er godt. Går du helst om morgenen eller om aftenen? Helst om eftermiddagen. Er det så varmere? Ja, det er som regel varmere. Hvor varmt er det i dag? Cirka 10 grader. Det er ret køligt. Ja, jeg har en jakke på. Har du også et halstørklæde på? Ja, nogle gange blæser det. Er vind slemt for dig? Stærk vind irriterer mig. Mig også. Især i ansigtet. Præcis, det er ubehageligt. Hvordan er vejret om vinteren? Om vinteren er det koldt og mørkt. Sner det tit hos dig? Nej, kun sjældent. Kan du lide sne? Jamen kun kort tid. Hvorfor kun kort? Sne er flot, men kold. Det forstår jeg godt. Efter et par dage er det nok. Hvordan er vejret om sommeren? Om sommeren er det ofte varmt. Kan du lide varme? Nej, varme kan jeg ikke lide. Hvorfor ikke? Jeg sveder hurtigt. Det er anstrengende. Ja, især om natten. Kan du sove godt så? Nej, jeg sover dårligt. Åbner du vinduet om natten? Ja, for frisk luft. Hjælper det lidt? Ja, nogle gange. Hvilken årstid kan du bedst lide? Jeg kan bedst lide foråret. Hvorfor kan du lide foråret?
Det bliver lysere og varmere. Naturen ændrer sig. Ja, alt bliver grønt. Det giver godt humør. Ja, jeg føler mig mere positiv. Taler du tit om vejret, Ja, næsten hver dag. især med kolleger? Ja, det er et let emne. Vejret binder folk sammen. Ja, alle har en mening. Ser du vejrudsigten hver dag? Ja, morgen og aften. Hvorfor så tit? Jeg planlægger min dag efter den. For eksempel tøj, Ja, jakke eller ingen jakke er paraply eller solbriller. præcis. Hvordan bliver vejret i morgen? I morgen bliver det solrigt. Det lyder godt. Ja, det glæder mig meget. Så er humøret godt. Ja, forhåbentlig hele dagen. En samtale om læring og kultur. Lærer du noget nyt lige nu? Ja, men ikke lige meget hver dag. Lærer du dansk nu eller noget andet? Ja, jeg lærer dansk, men nogle gange også engelsk. Kan du lide at lære sprog? Ja, men det er tit hårdt. Hvad er svært ved at lære? Det er svært at huske nye ord. Lærer du helst med en bog? Nej, bøger gør mig hurtigt træt. Hvordan lærer du så helst? Jeg lytter til samtaler og videoer. Lytter du aktivt imens? Ja, for det meste meget koncentreret. Skriver du nye ord ned? Nogle gange ja, andre gange glemmer jeg det. Gentager du ordene senere? Nej, ikke altid desværre. Det kender jeg godt. Læring kræver disciplin. Lærer du helst alene eller sammen? Helst alene, så er jeg rolig. Lærer du hjemme eller udenfor? For det meste hjemme ved bordet. Lærer du morgen eller aften? Om aftenen efter arbejde. Er du så stadig frisk? Nogle gange ja, andre gange nej. Hvad gør du, når du er træt? Så lærer jeg kun kort tid. Synes du, dansk er svært? Ja, især grammatikken. Hvilken del er svær? Datiden forvirrer mig. Taler du alligevel dansk i hverdagen? Ja, men med fejl. Er du bange for fejl? Ja, lidt. Fejl hører med til læring. Ja, det ved jeg. Hjælper det at tale, når du lærer? Ja, at tale hjælper meget. Hvem taler du dansk med? Med kolleger eller i butikken. Forstår folk dig? Som regel ja, nogle gange ikke. Spørger du så igen? Ja, jeg spørger tit igen. Interesserer du dig for andre kulturer? Ja, meget endda. Hvilken kultur finder du spændende? Den danske kultur interesserer mig. Hvad er anderledes end hos dig? Folk hygger mere og er afslappet. Kan du lide det? Ja, men nogle gange er det forløst. Hvordan er det med mad? Maden er meget anderledes her. Hvordan anderledes? Der er meget rugbrød. Kan du lide rugbrød? Ja, meget gerne. Spiser du gerne sammen med andre? Ja, fællesmad er dejligt. Taler man meget imens? Ja, det kan jeg lide. Lærer du også traditioner? Lidt, men ikke meget. Hvorfor ikke så meget? Jeg fokuserer på sproget. Har du et læringsmål? Ja, at tale flydende uden frygt. Det er et godt mål. Ja, jeg fortsætter. En samtale om arbejde. Arbejder du i dag, eller har du fri? Nej, i dag har jeg desværre ingen fritid. Hvornår begynder din arbejdsdag normalt? Min arbejdsdag begynder oftest klokken 8. Kommer du altid punktligt på arbejde? Ja, jeg er næsten altid punktlig. Var du også punktlig i dag? Ja, i dag var jeg endda lidt tidlig. Kan du lide at arbejde tidligt? Nej, jeg kan ikke så godt lide det. Hvorfor kan du ikke lide det? Om morgenen er jeg langsom og træt. Hvad gør du først på kontoret? Jeg tjekker først mails og beskeder. Har du mange mails hver dag? Ja, nogle gange er det alt for mange. Synes du mails er stressende? Ja, de gør mig tit urolig. Arbejder du helst alene eller i team? Jeg arbejder gerne i et team. Er teamwork altid nemt for dig? Nej, nogle gange er der mange meninger. Bliver det så skænderi eller bare diskussion? Diskussioner ja, skænderi sjældent. Kan du diskutere godt? Ja, men ikke gerne hver dag. Hvad irriterer dig ved dit arbejde? Tidspres og mange møder irriterer mig. Har du ofte møder?
Ja, næsten hver anden dag. Er møder altid nyttige? Nej, nogle møder giver intet. Siger du det også åbent? Nej, det siger jeg sjældent. Hvorfor siger du ingenting? Jeg vil ikke skabe problemer. Det forstår jeg godt. Det tænker mange kolleger også. Hvordan er dine kolleger generelt? De fleste kolleger er venlige. Er der også svære kolleger? Ja, men nogen er det kompliceret. Hvordan håndterer du dem? Jeg forbliver rolig og høflig. Arbejder du på kontor eller hjemme? Jeg arbejder mest på kontor. Kan du ikke lide at hjemmearbejde? Nej, hjemme arbejder jeg dårligere. Hvorfor arbejder du dårligere hjemme? Jeg bliver hurtigt distraheret. Hvad distraherer dig? Mobilen, husarbejde og tanker. Holder du jævnligt pauser? Ja, korte pauser er meget vigtige. Hvad gør du i pauser? Jeg går ud eller drikker kaffe. Drikker du meget kaffe på arbejdet? Ja, nogle gange for meget kaffe. Hjælper kaffe dig virkelig? Ja, men kun i kort tid. Er du træt efter arbejde? Ja, om aftenen er jeg ofte udmattet. Tænker du om aftenen stadig på arbejde? Desværre ja, det sker tit. Kan du slappe godt af? Nej, det er svært for mig. Hvad hjælper dig med at slappe af? En gåtur eller stille musik. Kan du lide dit arbejde alt i alt? Ja, trods stress kan jeg lide det. Vil du skifte job? Nej, jeg vil blive lige nu. Hvad ønsker du på arbejdet? Mindre stress og mere fritid. Det lyder meget forståeligt. Ja, det ønsker mange mennesker. En samtale om mål og drømme. Tænker du tit på din fremtid? Ja, især om aftenen tænker jeg på det. Tænker du kortsigtet eller langsigtet? Jeg tænker mest på de næste år. Har du konkrete mål for dette år? Ja, jeg vil leve mere roligt. Hvad betyder roligt liv for dig? Mindre stress og mere tid. Hvornår vil du ændre det? Trinvist fra i år. Har du mål for næste år? Ja, jeg vil være mere sikker i jobbet. Betyder det et nyt job? Nej, hellere bedre vilkår. Hvilke vilkår ønsker du? Klare opgaver og faste tider. Har du også personlige mål? Ja, jeg vil leve sundere. Hvad betyder sundere liv konkret? Mere motion og bedre mad. Hvornår vil du starte? Fra næste måned meget bevidst. Har du sportslige mål? Ja, gå ture regelmæssigt. Hver dag eller kun nogle dage? Flere gange om ugen er nok. Drømmer du om store ændringer? Nej, store ændringer skræmmer mig, Hvorfor skræmmer de dig? fordi jeg har brug for tryghed. Er tryghed meget vigtig for dig? Ja, uden tryghed bliver jeg så urolig. Har du økonomiske mål? Ja, jeg vil spare bedre. Indtil hvornår vil du spare? I de næste 2 år. Drømmer du om rejser? Ja, jeg vil rejse mere. Hvornår vil du rejse? Måske næste sommer, Alene eller med nogen? helst med en nær person. Har du et drømmeland? Ja, Italien er en drøm. Hvorfor Italien? På grund af mad, sprog og stemning. Drømmer du om et hjem? Ja, om en rolig lejlighed. Hvornår vil du flytte? Måske om 3 år. By eller land? I udkanten af byen, ikke i centrum. Har du familiemål? Ja, stabile relationer er vigtige for mig. Tænker du på egen familie? Ja, men først senere. Hvornår er senere for dig? Måske om 5 år. Drømmer du om personlig vækst? Ja, jeg vil blive mere selvsikker. Hvordan vil du opnå det? Med øvelse og tålmodighed. Har du læringsmål? Ja, jeg vil tale bedre dansk. Hvornår vil du tale mere flydende? Om cirka 1 år. Øver du dig regelmæssigt? Ja, næsten hver dag. Tror du på dine mål? Ja, men uden pres. Hvad gør du ved tilbageslag? Jeg holder pauser og fortsætter. Giver du hurtigt op? Nej, opgive passer ikke til mig. Hvad motiverer dig på lang sigt? Små succeser og klare skridt. Har drømme en mening for dig? Ja, de giver mig retning. Og mål giver struktur? Præcis, mål hjælper i hverdagen. Lyder som en god plan. Ja, skridt for skridt er nok for mig.